Vi har en halvleg i hver, så i bund og grund skulle det vel have endt uafgjort, i stedet for at vi går frem med nederlag. Jakob Ankersen, det slutter desværre med et 1-2 nederlag til Silkeborg i dag. Hvordan oplevede du kampen? Jamen to forskellige halvleg. Vi spiller rigtig, rigtig fint i 40 minutter og fører 1-0, og det hele det kører ind efter planen, og det vi aftalte i inden kampen. Og så på 5 minutter, så er det vel et godt gammeldags kollaps. Det sker ud af det, ingenting, føler jeg, og unødvendigt, men det gør jo lidt, at vi går ind til halvleg med sådan en lortefølelse, i stedet for en følelse af, at vi egentlig har spillet en rigtig fin første halvleg, og i anden halvleg formår vi desværre ikke rigtig at komme op i samme gear, og det er klart, at man løber lidt efter, og Silkeborg er et dygtigt fodboldhold. Det er jo heller ikke for sjovt, de er top 6, så hvad kan man sige, det blev lidt en kamp på deres præmisser i anden halvleg, men vi har da bestemt stolthed i første halvleg. Ja, for det er jo bare nærmest, vi spiller jo virkelig en god første halvleg, som vi oplever det herude fra os, Jakob, og de scorer på, hvad der måske er deres to eneste chancer i første halvleg. Det må være en ærgerlig fornemmelse at gå til pause med. Det er en lorte fornemmelse at gå til pause med, altså, og det er vel lige så meget en del af de berømte marginaler. Altså, vi har jo chancerne til at i bund og grund gå til halvleg med en 2-0, men får ikke lukket den, og så er skarpheden jo til forskel, og man ved godt, mod Silkeborg skal man helst ikke komme bagud, så de er rigtig dygtige til at gøre det, der går ondt, og det er at lade folk løbe efter bolden. Så vi har en halvleg i hver, så i bund og grund skulle det vel have endt uafgjort, i stedet for at vi går frem med nederlag. Og et sidste spørgsmål, Jakob. Altså der er stadig kun 4 point op, kan man sige, til 4. og 5. pladsen. Hvordan ser du frem mod de her resterende kampe i mesterskabsspillet? Jamen, vi har vel ikke rigtig noget at tabe, så det vil gå ud og smide lidt af den der, de der dårlige følelser og de dårlige oplevelser, vi har haft, og så bare spille frit. Gå efter guldet og se, hvad det rækker til, og så tage det lidt, som det kommer. Som jeg sagde før, så har man jo ikke noget, man skal frygte nu, så vi kan kun jagte, og det er vi nødt til at gøre, hvis vi gerne vil spille europæisk igen. Tak for det, ja.